Mine damer og herrer, velkommen tilbage til kongerne af Premier League. Oh my days, ja tak. Vi er tilbage, og som I kan se på skærmen her, vi samler op, hvor vi startede, eller vi samler op, hvor vi sluttede sidst, hedder det. Netop med den helt store kamp, som jeg også har set frem til siden. Vi skal selvfølgelig spille vores første og forhåbentlig ikke sidste finale i den her sæson mod Crystal Palace i finalen i Carabao Cup'en på Wembley Stadium. Og der er faktisk ikke så meget andet for, end at vi bare skal direkte i gang. Og i den anledning skal der selvfølgelig også stilles en startelver. Og den startelver, den, når man tænker på specielt, hvordan det gik i sidste episode, så er der vist ikke nogen tvivl om, hvorfor vi stiller op sådan. Vi kører selvfølgelig med keeper på mål, cup-kampe. Nu er det en finale, for at stå. Det giver sig selv. Vi kører med Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell. Nede i forsvaret, så har vi Kanté, Kovacic og Havertz på midtbanen, højre kanten Dembélé, angriberen Ronaldo og læg mærke til venstre kanten, som selvfølgelig er Cody Gakpo. Fordi den mand havde en vanvittig, jeg skulle sige en værdig, han spillede vanvittigt alle kampe i sidste episode. Så selvfølgelig får han lov til at starte, fra starten af kampen af her. Så ja, lad os se hvad han kan, lad os se hvad hele holdet kan, lad os se om vi kan hive det første trofæ i hus. Det er smukt. Gakpo får den her. God mulighed for start. Hvem har vi inden foran? Vi har en Kanté, og allerede fra start af lægger vi pres på. Jeg kan lide det. Og vi fortsætter faktisk her. Kanté får den. Dembélé yderside sparket var det jeg forsøgte på, men bliver blokeret. Det går sejt her. Cody Gakpo. Over til højre benet, og det er en lusket afslutning, men den her gang går den lige over mål. Men igen, vi er et kvarter inden, og Gakpo har allerede skabt to farlige muligheder. Ronaldo her, det er et godt spil. Så skal den altså også være der, og det er et heldigt mål. Det er et super, super heldigt og decideret klamt mål, for at sige det mildt. Men vi tager der så nogen. Vi tager der nogen. Det er en finale, prøv at høre. Vi skal ikke sidde og brokke os over et mål under alle omstændigheder. Altså, vi opsøger heldet, og vi er meget heldige. Vi er også meget heldige der. Men vi tager det. Og det er et godt spil. Og det er vanvittigt godt spil af Crystal Palace. Hold da kæft, den aflevering, der splitter forsvaret fuldstændig. Jeg står lidt og snorks over faktisk, så ja, det udnytter de bare. Smukt. Godt spil det her faktisk. Kai Havertz her. Yderside sparket Kai Havertz, jeg troede lige. Jeg sad lige og havde drømme for den afslutning der, og så... Ja, så blev jeg faktisk bare grebet, det var faktisk lidt antiklimatisk. Men ja, jeg vil sige overordnet set, vi er i fuld kontrol her. Palace har skabt en mulighed, de har scoret på den. Vi har troet mange gange, har også fået nogle afslutninger afsted. Vi burde også være foran, så jeg satser på, at det bliver bedre i anden halvleg. Det er fandme godt vundet, det der Kanté. Kovacic får den her. Det er sådan en god mulighed. Kovacic gør det til 2-1 efter 62 minutter. Hvor er det fortjent at se en forløsning, vi får i anden halvleg. Det har ikke været den mest prangende halvleg, vi har spillet. Men som sagt, til betragtning af, hvordan det gik i første halvleg, så synes jeg absolut, de fortjent, vi kommer foran her. Det er altså en god bold, der kan til. Perfekt fart på. Kovacic skal bare lige tage den med. Og Kovacic, selvom jeg ikke havde regnet med, at han ville afslutte den derfra, den sad også meget lige på keeperen. Den kunne nok godt have gjort noget mere ved. Men anyways, igen, hvorfor skal vi sidde og brokke os, når vi er foran? Lad os da få lavet nogle udskiftninger. Og jeg tænker, at vi kører en Zakaria i stedet for Kovacic. Som lige har skruet 16 minutter, der kan blive klappet af banen. Vi kører en Dumfries i stedet for Reece James. Vi kører en Thiago Silva i stedet for Kimpembe. Mason Mount i stedet for Havertz. Og skal vi ikke bare køre Aubameyang i stedet for Ronaldo? Der er ikke offside, der vel? Der er ikke offside! Nå, jeg troede faktisk, jeg sad og halvsårligt, jeg troede faktisk, der var offside. Man skal spille ind til fløjtet lyder. Fuck sake, der kunne vi have lukket og slukket kampen der, mand. Det er godt lavet det her. Så skal der lukkes, og der kommer den, finally! Og så... burde der heller ikke være mere at komme efter der. Mason Mount løder ud til... løber ud til Palace fansene. Det er også det, jeg havde. Jeg skulle faktisk sige, at jeg ved, om han løber ud til det rigtige fans. Det gør han så ikke. Ups. Men ja, Gakpo med assistet.
hvor det er vigtigt igen, at han var involveret i hvert fald. Det kan vi sige, han er involveret, og det er så lækkert at se. Og hvor der blev fået af, jeg har ikke set. Jeg synes ikke, jeg har set, hvad klokken var. Jeg har ikke set, hvad tiden var. Er det, jeg tænkte mig sådan 80 minutter max, og så er det bare slut. Spillerne lever ind på banen. Vi vinder 3-1 her. Ronaldo selvfølgelig. Ronaldo skal jo score i en finale. Og så har vi altså Kovacic, som er som Mount, også lige går ind og afgør det. Ikke sådan, i hvert fald Kovacic var ikke lige sådan den mest sådan oplagte hero. Men han kommer altså ind og er med til at vinde kampen for os. Så vi får altså hermed vores første trofæ. Og igen, forhåbentlig er det ikke det sidste. Forhåbentlig er det ikke det sidste trofæ, vi vinder. Vi har stadigvæk en FA Cup, vi skal spille. Vi har en Champions League, vi skal spille. Og så har vi selvfølgelig også Premier League. Det er som det hele handler om. Men det er en god start det her. Og hvem end der er, hvem fanden er vores kaptajn egentlig? Det er ham, der skal løfte den. Er det Thiago Silva? Er det det? Jeg er faktisk i tvivl. Det er Kanté. Det er Kanté. Og det er så det nydelige scener. Nydelige scener. Vi får der med Kanté. Han løfter trofæet. Vi gør det. Hvor er det vigtigt. Første trofæ hermed i klubben. Vi krydser den af. Ja tak. Men det er mine damer og herrer. Vi springer videre fra en cupturnering til den næste. Vi skal spille FA Cup. Den her gang mod West Bromwich Albion. I 8-delsfinalen i FA Cup'en. Og vi spiller på hjemmebane på Stamford Bridge. Så lad os da bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og man kan sige, i forhold til holdopstilling før, så er der mange ændringer på den her. Selvfølgelig Kepa, som altid i kassen. Men den her gang kører vi med Dumfries på højrebacken fra start. Vi kører med Fofana fra start. Thiago Silva fra start. Fofana fra start. Det er faktisk alle fire reservespillere. Så kører vi med Conor Gallagher, Zakaria på midtbanen. Igen to reservespillere. Og læg lige mærke til, mine damer og herrer. Ja tak, det er en stor dag. Det er en stor dag. Hvem er tilbage i startopstillingen? Det er fucking Nabil Fekir. For jeg der så med dengang også i starten. Han carried det her hold til at starte med. Han var insane. Fik en, ja, var det 4 måneder lang skade. Fuldstændig absurd, og nu er han altså tilbage. Han har været tilbage i træning i noget tid. Nu tænker jeg, at det er på tide til, eller det er på tide. Jeg ved ikke, jeg prøver at sige, prøv at han skal fucking spille noget fodbold. Let's go. Op foran Curry, den her gang Dembélé og Sterling på kanterne fra start, og så får Armando Broja lov til at starte op foran også, og jeg vil sige, i den her kamp tænker jeg, at vi kører spilhøjdepunkter. What up, boys and girls? Jeg bringer jer lige hurtigt en lille timeout, fordi jeg selvfølgelig i dag skal takke min fantastiske sponsor her på kanalen, som er eneba.com. Så jeg betaler sponsoreret indslag, skal selvfølgelig som altid nævnes. Og jeg skal også lige fortælle jer meget kort om, hvad eneba.com egentlig bare går ud på. For jer, der ikke ved det, måske ved I alle sammen godt. Hvis I ikke gør, så lyt med her engang. Det er en hjemmeside, hvor du vitterligt kan få alt muligt shit. Basically bare sådan til billige penge, end du kan nogen andre steder. Det er, om det er Playstation-spil, om det er computerspil, om det er Xbox-spil. Bro, du kan faktisk få Lego Star Wars til 2. Altså, no joke, jeg overfor faktisk at køre det. What the fuck? Det er ikke engang sådan mig, der er sådan, det er bare totalt tilfælde. What the fuck? Det er jo for vildt. Ja, så som I kan se, sygt deals at få derinde. Og det, jeg plejer selv at gøre, det er, at når jeg skal købe FIFA Points, så går jeg herind på PSN Gift Cards. De har desværre udsolgt herinde, det har faktisk haft noget tid. Jeg håber, at de snart får lige stokt op en gang, fordi det er faktisk der, hvor jeg plejer at købe FIFA Points. Fordi du literally kan få det billigere. Det samme gælder også for eksempel PlayStation Plus. Hvis man vil have det, PlayStation Plus membership plejer også at være billigt at købe herinde, så tjek det ud, hvis det er eneba.com. Der er links som altid til dem nede i beskrivelsen, og hvis I benytter jer af dem, så støtter I også mig direkte, så det vil jeg selvfølgelig sætte pris på. Men ja, mine damer og herrer, det var sådan set det. Lad os bare komme tilbage til videoen. Og således, mine damer og herrer, er vi i gang. Vi starter ud med 19. minut. Chelsea i angreb, Conor Gallagher med bolden, og jeg spotter straks en fri mand længere op foran her, får den her, Dembélé lægger den af til Sterling. Afslutter ud fra, hvorfor ikke? Ja, vi får testet keeperen. Jeg kan lide det. Her er der et kontra til West Brom. Det er faktisk lige bagefter. Vi har åbenbart taget hjørnesparket, den er blevet clearet. Og de har altså en god mulighed her. Thiago Silva skal op og dække af. Og der er ikke offside. Fuck off. Oh my god, der var ikke offside der. Og så fucker de chancen så hårdt op. Der er vi eddermame heldige. Til gengæld er der også med et tololøb her. Det er Armando Broja. Vi skal have et løb. Han kommer der. Og så skal der bare stå. Jeg har brug for det her pause. Bro, hvad var det? For det første, hvor fuck er vi på ultraoffensiv? Okay, for det andet, hvad var det for en afslutning? Hvad var det for en afslutning? Okay, 80 minutter spillet nu. Det er en gigantisk kontramulighed, hvis vi skal afgøre det her. Zakaria får bolden, og der er faktisk gode muligheder her. Fekir får den. Sterling.
spiller den her til. Vi har den endnu! Vi har den endnu! Fikir! Oh my fucking god, Fikir, han gør det! What the fuck, dude! Vender tilbage med et brag, bro! Og det, det er fucking heldigt. Det er et absurd, latterligt, klamt, langt ude heldigt mål, Fikir scorer, men vi tager det! Det har været en ikke særlig flot kamp, det her for os faktisk, men Fikir kommer tilbage. Hvor er det vildt, hvor er det sikkert en historie. Vi skriver her, Fikir har været ude i 4 måneder. Hans første kamp, han spiller siden han skadede, så altså han kom tilbage efter 4 måneder, så var der også lige genoptræning, og han har ikke fået spilletid så videre før nu. Starter kampen her og bliver matchfinder. Hold kæft, hvor er det bare fedt at se, mand. Jamen, med sådan to rimelig lækre sejre i bagagen, så er det tid til, at vi skal tilbage til noget mere Premier League den her gang mod Fulham, der ligger for sølle 11 point. Nærmest lige før, det så siger, de ligger i bunden, hvis de har så få point. Lad os se. Ja, de ligger suverænt i bunden med 11 point, så det er top mod bunden. Det er top mod bunden, det her. Eller næsten i hvert fald. Vi er 4 point bag City, men det betyder så også, at vi har en kamp i hånden, og den skal vindes. Den skal vindes, hvis vi skal, gøre os nogen som helst forhåbning om at vinde Premier League i hvert fald. Og den opstilling, som vi stiller op med, kan vi se her. Men de er selvfølgelig tilbage i kassen nu, hvor vi spiller Premier League. Og så kører vi med Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell ned i forsvaret. Midtbanen består af Kovacic, Kanté og Mason Mount. Og op foran har vi så Dembélé, Ronaldo og Cody Gakpo. En mand, jeg simpelthen bare er blevet fucking vild med Gakpo. Altså, sorry to say. Han har været en stjerne for os indtil videre. Og ja, det betyder bare, at der er fast mand på holdet. Så ja, jeg tænker, at vi spiller højdepunkter i den her. Lad os gøre det. Okay, vi starter godt ud her. Kanté. Fin bold. Der har vi Gakpo. Skal han gøre det? Han gør det da. Mine damer og herrer, Gakpo. Hvor er det lækkert. God start, vi får her efter kun 7 minutter. Og altså, prøv at høre. Hvem er overrasket? Det er Cody Gakpo igen, mine damer og herrer. Vi fortsætter her. Mason Mount modtager bolden, og så er der god plads derude til Cody Gakpo. Igen, han er på spil her. Han er på færre. Og dribler ind i banen til højre benet. Oh my god, oh my god. Det er faktisk for sygt lige nu. Det er faktisk for sygt. What the fuck, Cody Gakpo? Nej, hvor har... Altså, jeg kan ikke beskrive med ord, hvor fucking vild den mand har været for os. Altså, det har jo været insane indtil videre. 2 basser nu også i den her kamp her. Han har jo vildt været med hver mål i næsten hver kamp, han har spillet. Bortset fra den første, hvor han så også blev skiftet ind ret sent i kampen. Men ja, vi fortsætter bare med at lægge pres på Cody Gakpo her igen. Okay, det har næsten også været for meget af det gode, to be honest. Vi tager hul på den her leg i Fulham den her gang med en kontramulighed. Og den bliver... Wow, den er godt slået. Den æder med mig godt slået. Jeg kunne ikke få lov til at skifte. Jeg kunne lige ikke få lov til at skifte Koulibaly, men... Fanden med en god redning af Mendy, det der, mand. Fulham i angreb efter 86 minutter, eller 85 minutter cirka, men 86 minutter er det. Og hvis de skal have noget med fra kampen med, så skal de også reducere på den her chance her, men den bliver bare iskoldt blokeret i første omgang i hvert fald. Og i anden omgang bliver den også tacklet. Oh my god. Ja, væk med bolden, please. Please, okay, thank god. Og med det så bliver der flottet af jer. Vi tager en 2-0 sejr. Takket være Gakpos 2 baser. Hvor er... Det er fantastisk at se. Han fortsætter bare at slappe. Basically, sidste episode, han var insane. Den her gang, bro, han fortsætter bare. Han er en maskine. Fra Carabao Cup'en til FA Cup'en til Premier League og nu videre til Champions League. Vi skal møde Juventus i en kamp, vi vandt 3, eller i returkampen af en kamp, vi vandt 3-0. Så jeg vil sige, det her det er en kamp, jeg ikke synes, der skal bruges alt for lang tid på. Fordi der skal gå meget galt, hvis vi ikke skal gå videre herfra i hvert fald. Så vi har opstillingen, og I kan se den her, og det er, I vil meget hurtigt bemærke, det er udskiftnings-FC, der starter. Det er altså med Kepa på kassen, cup-turnering, siger sig selv. Vi har Dumfries, Thiago Silva, Fofana og Cucurella nede i forsvaret. Vi kører med Zakaria, Conor Gallagher, Mason Mount på midtbanen, og fronttrioen, den hedder Raheem Sterling, Dembélé og Aubameyang. Og igen, jeg har det simpelthen med den her kamp her. Jeg stiller op, jeg tæller mig at stille op lidt med reservespillere, fordi som sagt, vi har vundet 3-0. Det er ikke for at lyde sådan overlegne, for at være sådan lidt, vi er sikkert videre, fuck you, sådan noget der, men der skal gå meget galt i hvert fald. Og selvom det her hold er jo stadig et super, super fint hold. I hvert fald et hold, der er godt nok til at køre en 3-0 derhjemme, lad os sige det sådan. Og derfor bliver det jo faktisk også bare sådan, at jeg simulerer faktisk bare kampen. Jeg springer faktisk bare direkte til resultatet, som bliver det følgende. Det vil være, at jeg kan røve ud nu, vil det ikke? Det bliver 2-1 samlet, okay. Ja, og Aubameyang gør det til af 1-0 efter 4 minutter. Ja, tak. Og så får vi altså, der bliver så lige udlignet med, hvad hedder det, Hernandez. Derefter
Ousmane Dembélé allerede til 2-1 i 87. minut. Og med det bliver det også samlet 5-1, vi går videre, totalt overlænt. Og i øvrigt kom Fekir også lige ind og fik spillet lidt minutter, så det var da også nice at se. Men ja, vi er altså hermed videre i kvartfinalen i Champions League. Og ja, her står vi jo så, vi er, som I alle sammen ved, fordi vi gik videre tidligere i episoden, vi er gået videre til kvartfinalen den her gang mod Aston Villa i FA Cup'en, som vi skal spille på, mod igen på hjemmebane på Stamford Bridge. Og jeg vil sige, og det er igen ikke for at være nederen her, men det bliver desværre først i næste episode, og grunden til at gøre sådan er simpelthen fordi, for jer der ved det, jeg går i skole lige pt, jeg har rimelig travlt, også fordi det er vildt, at vi er ved at være færdige nu. Altså jeg skal vildt op til eksamen om en uge fra nu af, altså op på onsdag om en uge, når den video bliver uploadet. Så derfor har jeg rimelig travlt, derfor har jeg da sådan lidt, jeg vil helst gerne lige vente med, at vi går sådan totalt op i videoen og sådan noget der, indtil dag i hvert fald. Jeg har prøvet at køre det sådan rimelig grind mode, og jeg kan også bemærke mig selv, jeg har virkelig lige brug for lige at bare cut den her. Så ja, det skal helst ikke være for meget, også fordi videoen som sagt skal nå at kunne redigere den, nå at have den op til i morgen. Så jeg håber, I forstår, at jeg beklager virkelig meget. Jeg vil dog sige, selvfølgelig, når jeg er færdig med det her skole, som vidderligt er lige om lidt, jeg er snart færdig, så kan jeg vende tilbage på fuldtid YouTube, og så kan der blive lagt meget mere arbejde og tid i videoerne. Så det håber jeg vil se frem til, i hvert fald jeg beklager, det er sådan her nu. Jeg håber, at I alle sammen vil forstå. Men ja, der er faktisk heller ikke så meget andet at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så meget alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til at se mere om. Og vi ses.